Oh yes, hvem skulle nogensinde have troet, at jeg overhovedet ville uploade den her serie bare én gang mere på min kanal? Det havde jeg måske nok ikke engang selv troet, faktisk. Det er rimelig trist. Anyways, vi er tilbage med det. Vi kan se, vi har altså Chelsea-karrieren her, kongen af Premier League. Den er blevet efterspurgt, også fordi at nu er jeg sådan, så kan man sige, jeg er tilbage, altså... Igen, jeg har, så jer, der lytter til mig i JK's podcast, I vil vide, hvorfor jeg ikke rigtig har uploadet. Men jeg har jo fået en ny computer nu, som forhåbentlig kan være med til at sige, så nu skal vi sgu lige have, nu skal vi have fyldt op under nogle videoer. Så det er altså det, jeg tænker, vi gør her. Og vi ligger selvfølgelig ud med vores allesammens yndlingsserie, som sagt, kongen af Premier League. I den næste kamp her, der har vi altså en FA Cup runde 3 mod Cardiff. Så ja, jeg tror egentlig, der er så meget andet, end at vi bare... simulere hen til den, ser om der er noget, for jeg kan ikke rigtig huske, sådan, hvor vi slap sidst. Jeg ved, det gik sådan okay med resultaterne, men jeg vil gerne være ærlig indrømme, jeg har sgu nok, jeg har mistet lidt fokuset, men vi kommer tilbage til det. Vi lad os lige hurtigt se, hvad havde vi egentlig at spille her? Det kan også godt være, nogle af jer, der lige skal have genopfrisket jeres hjerne en gang her med noget kongen af Premier League. Vi kan se, jeg kan godt huske det her, vi prøvede at skifte over til en ny formation, og der kørte vi med Batshuayi og Kai Havertz foran Sancho på offensiv midt, selvfølgelig midtbanen trioen, Jorginho, Kante, Kovacic, og så er der faktisk Theis, Rüdiger, AC nede i forsvar sammen med Trent Alexander-Arnold og selvfølgelig Kepa. Og på bænken har vi sådan, ja, ikke de helt store, men der er selvfølgelig lidt at skyde med derfra også. Så jeg synes faktisk, det ser fint ud, så ja... lad os egentlig bare komme ind og få sat en holdopstilling mod Cardiff. Vi kører med holdopstillingen her, som vi kan se. Og vi kører, som sagt, det er FA Cup, og plejer selvfølgelig at køre med lidt mere reservehold i den cup her. Jeg ved, at det er normalt primært Carabao-cupen, men vi gør det altså også i FA Cup'en. Så, som I kan se her, så har vi Carvalho på mål. Reece James, AC, Tomori og Emerson nede i forsvaret, sammen med Bakayoko på den defensive midtbane. Lige op over ham, der ligger Loftus-Cheek. Og Jorginho, og så har vi Mount på offensiv midten, med selvfølgelig Batshuayi og Kai Havertz op foran. Og så har jeg også nogle lidt sådan reservespillere på bænken, for eksempel Gilmore har jeg, og Van Ginkel og sådan nogle der, som formentlig også skal komme ind, hvis der er plads til det. Så ja, med hensyn til sværhedsgraden, så tror jeg lige, vi starter ud på verdensklasse, fordi jeg mener, der er noget med, at vi fik sat den op på legendarisk, sådan lige inden jeg stoppede med at uploade serien. Men igen, jeg har ikke rørt FIFA i 100 år, så bare lige for at være helt sikker, så prøv lige at spille den på verdensklasse, og så kan vi tage den derfra, men så selvfølgelig skal sættes op fremover. Så ja, lad os bare komme i gang. Det er også, der ligger ud med Jørgens Bak her tidligere i kampen. Den ligger faktisk ikke dårligt til Batshuayi der, for hovedet på, skal nok ramme målet der også. Kom igen. Det er Mount her, lækkert lavet af Mount og afslutningen igen. Igen skal der altså lidt mere præcision i den afslutning der. Indlægget der, det er farligt. Nej, så scorer de der. Hvad fanden laver Emerson? Jeg trykker på firkanten, fordi han skal høvle den af helvede til. My man, han tænker, ja, vi tæmmer den i Rupti. Ned i feltet der, hvad fanden sker der der egentlig? Den skal jeg næsten lige se igen. Jamen, hvad laver han? Han er lige sådan, værsgo, her på et sølvfad. Og det er så også fair play, det er godt afsluttet af deres angriber der, men altså... det er et dumt mål at give væk. Ja, det er godt spillet det her. Så er det Jorginho. Spørgsmålet er, om vi har en, der kommer der. Okay, Vinicius i stedet for til Batshuayi. Come on. Han skal jo bare ramme den ordentligt der, så er der kasse. Ja, så skal vi gerne fløjte af, dommer. Ja, det gør der så også der. Okay. Ja, det var ikke så godt det der. Vi lagde sindssygt godt ud også. Altså, havde to store chancer. Skal scores på begge to. Det der skal jeg stadigvæk, at de løber op og scorer sådan rimelig heldigt mål. Og siden der, så har vi faktisk ikke rigtig skabt noget som helst overhovedet lige over den ene chance til sidst inden halvlejen. Så ja, det er ikke så godt. Og vi kan se det, vi har skyde med herude. Ja, det er jo så lige det. Jeg tænker umiddelbart, at vi er nødt til at lave et eller andet i hvert fald. Fordi Mount, det har sgu ikke set godt ud. Altså vi skifter en Van Ginkel ind i stedet for. Han plejer faktisk at gøre det godt, Van Ginkel, specielt når det er skiftet ind. Og så måske sats bare en lille bitte smule mere offensivt. Ui, det er lidt heldigt, vi kommer igennem der. Batshuayi, come on. Den skal han komme først på, det gør han også. Ind til højre benet, Batshuayi, der skal være kasse. Hvor det er vigtigt. Hvad fuck skete der der for Batshuayi egentlig? Jeg aner ikke, hvordan han kommer igennem der, men jeg klager ikke. Sikke en basse, vi scorer her, og så vigtigt også oven i købet. Lad os lige se, det fatter jeg simpelthen ikke, hvordan vi kommer igennem. Men det der, købtigt lad, og den kan jo ikke sidde bedre. 1-1, Batshuayi skyldte også en. Den fik han der. Let's go.
godt spille det her. Batshuayi, der skal være kasse. Batshuayi, den mand, han er jo ustoppelig. Altså, hvor er det et fantastisk mål. Og knap så fantastisk jubelscene. Men det er lige meget, vi tager det med. Spiller godt rundt her. Det er faktisk, ja, det er som vi lige, jeg ved ikke helt, hvad det er, hva? Men det er som vi har fået lidt mere greb om kampen her i anden halvleg. Prøv at se, hvor stærkt det går. De kan slet ikke følge med. Og den igen, altså, nej, hvor er det vanvittigt afsluttet. Han stille og roligt indersiden, smadrer den bare op i krogen der, den sidder vitterligt helt op i krogen. Okay, det gør den så ikke. Okay. Den sidder stadigvæk godt, okay? Hey, 2-1 til os. Let's fucking go. Jeg tænker også, at det er en perfekt mulighed for lige at få lavet et par udskiftninger her. Vi har to tilbage, og jeg kunne egentlig godt tænke mig først og fremmest at se en måske vi kunne faktisk gøre sådan her. Vi kunne smide Osunodoy ind i stedet for Loftus-Cheek, og så lige bytte rundt på ham og Van Ginkel. Og så få en Gilmore i stedet for Jorginho. Godt spillet det her. Så kan vi måske køre en lille kontra. Nej, okay. Vi har ikke så mange spillere med frem. Det passer mig egentlig også fint nok. Lad os bare køre den stille og roligt hjem her til sidst. Måske lige en sidste mulighed, vi kan få med her. Videre til Van Ginkel. Lad os bare prøve afslutningen der. Bliver blokeret og bliver også det for den her kamp. Bliver flot af. Vi vinder 2-1 mod Cardiff. Det så ikke mega overbevisende ud, men jeg vil så også sige, at altså Cardiff scorer på den ene, absolut eneste chance, de har i løbet af kampen. Og det er ikke engang dem selv, der skaber dem. Det var mig, der gav den væk. Eller ikke engang rigtig mig, fordi ja, jeg styrede ikke op. Jeg styrede dem, var det ikke Emerson der. Men altså, igen, fortjent nok, vi vinder. Men vi var godt nok også uskarpe. Smider mange dumme bolde væk. Og ja, Cardiff er et hold, vi skal slå større end 2-1. Men sådan er det. Vi er videre. Vi fik klaret ærterne, eller hvad man skal sige. Så det er vel fint nok. Men med det, så hopper vi videre til den næste kamp i den her episode her. Som også bliver den sidste, fordi jeg kører stadigvæk med to kampe per episode. Bare lige til at starte med her. Det kan være, vi sætter det op. Nu må vi se, hvad der sker. Men det er altså Burnley, vi har på hjemmebane, og lad os brænde lige hurtigt tage et kig herinde på stillingen, fordi det er latterligt tæt op foran. Alle top 6 hold ligger med 3 points mellemrum mellem hinanden. Vi har City øverst med 48, Liverpool også 48, er kun bagud på målscoren faktisk. Spurs med 2 bagud, Arsenal med 2 bagud, os med 2 bagud, og så United med 3 bagud igen. Latterligt tæt heroppe på toppen. Så det er basically alle kampe her er bare must win fremover. Så håb på, at de andre hold smider point. Så ja, der er ikke andet at sige end, vi skal bare ind og give en magtdemonstration mod Burnley. Holdopstillingen, den kan der vist ikke være så meget at rifle om. Det er absolut stærkest holdopstilling. Ingenting der overhovedet. Kepa på kassen, Trent, AC, Rüdiger, Tessene i forsvaret med Kante, Jorginho, Kovacic og Sancho på midtbanen. Og så har vi altså selvfølgelig Batshuayi, dobbelt målscore i sidste kamp sammen med Kai Havertz oppe foran. Ja, igen, altså der er ikke nogen grund til at spare på noget her. Alle er fit, alle er i topform. Vi gør det. Jeg fortsætter lige med verdensklasse indtil nu igen, bare fordi det var alligevel lidt udfordrende før. Og det var endda mod et dårligere hold, så vi holder lige på det for nu. Igen, hvis det begynder at nå det punkt, hvor jeg igen bare smadrer alle mine modstandere uden at få modstander overhovedet, så skal jeg selvfølgelig nok sætte den op på legendarisk. Vi holder den lige på verdensklasse for nu. Fint spil det her. Come on, Havertz. Ja tak. Nøj, en sviner. Nøj, en sviner af Burnley-spilleren der. Ja, jeg ved ikke. Okay, hvad skete der for kameraet der? Nice kamera. Jeg kunne se, der blev rødt kort i hvert fald oppe i hjørnet der, så let's go! Kovacic. Godt lavet, Kovacic. Ja, det er så ikke. Han er så ikke lige den bedste afslutter, desværre. Så kører vi her. Ja, tak. Alex Theus ude på kanten. Ind til Michy Batshuayi. Afslutning der. Michy Batshuayi går på stolpen. Kom igen. Har det en spark her. Sancho finder AC, finder Kovacic, ja okay, finder en Jorginho, kan måske godt skyde ud fra, men for svagt. Ja, så bliver der nok bare fløjtet til halvleg her, desværre, det gør der også. Okay, vi er fuldstændig i kontrol, men det er desværre ikke godt nok, vi er ikke foran, og det er jo det, der tæller i sidste ende. Så der skal lige stramme op her i en halvleg igen, vi kan se, der sidder fuldstændig på den, men kan bare ikke lige få bolden i kassen. Og jeg tror ikke engang, det vil hjælpe at sætte nogle andre spillere ind. Jeg føler, det kører meget godt igen. Vi skal bare lære at skrue vores chancer. Kom on, Rüdiger. Ja, tak.
det er godt spil. Ja tak, så kører vi her. Kai Havertz, en mod en mod målmanden. Skal måske lige have den over til sin venstre ben. Får han også der, Kai Havertz, og han gør det til 1-0. Come on, hvorfor laver de ikke den? Det er ikke den jubelscene, jeg prøver på at lave, men de bliver ved med at lave den der pisse grim jubelscene. Anyways, noget der ikke var grimt, det var i hvert fald det lækre mål. Han scorer der, Kai Havertz, god bold i dybden af Batshuayi igen. Lidt længere play mellem de to, det er godt at se. For den over til venstre ben, jeg er lidt bange for, at det var ikke sådan særlig smooth. Jeg havde sådan gerne ville lave en dragback, eller bare sådan et smooth dribling. Han stopper simpelthen bare op, og bolden hopper og alt muligt. Men det er så også lige meget. Han får kontrol over den, sparker den ind, og igen sidder den altså bare lige, hvor den skal. Så kører vi her Batshuayi over til højre benet, og så skal der bare lukkes og slukkes. Dårlig afslutning. 65 minutter spillet, lige omkring de 25 minutter tilbage, plus det løs selvfølgelig, og tænker bare, at vi skal lave de tre udskiftninger her. Vi laver dem bare alle sammen på én gang i stedet, for jeg skal lave en udskiftning, pause senere hen, lave en ny udskiftning, så vi skal bare tage alle tre på én gang. Så det er det, vi gør. Vi kører i hvert fald, jeg vil gerne tage mig han, for han fortjener sgu få en chance. Jeg vil gerne se, hvad han kan, i stedet for en, spørgsmål, om det skal være i stedet for Havertz eller Batshuayi. Man kan sige, Havertz er langt mere træt, men jeg føler, at Batshuayi og Abraham er mange, sådan meget den samme type, så Havertz er mere sådan den der sådan lidt hurtige opspilstation, hvor de her to, de er sådan afslutterne. Så jeg ved ikke helt, hvad det vil give mening. Jeg tror, det bliver i stedet for Batshuayi. Og så tænker jeg, at vi skal have en Pulisic ind i stedet for en Jadon Sancho. Og så bliver det en... Det må næsten være en Zuma i stedet for AC. Godt spillet det der, så skal vi bare have nogle mand ind foran, og det har vi der. Hvor er det der bare et fuldstændig fantastisk lækkert, altså jeg har slet ikke ord til at beskrive det. Fantastisk opspil, prøv lige at se den bold i dybden der, altså Tess er jo helt fri, og så ser vi Havertz på den anden side af feltet, kommer løvende der, og godt nok ikke en nem bold i hvert fald, men ja, han har det nok fint med alligevel at få en enkelt basse med en 2-0 til os, og så tror jeg også godt, vi kan sige, der er lukket og slukket. Tak, Rydiger. Så spørgsmålet er, om der ikke bliver fløjtet af her. Skal vi lige have en sidste chance med måske? Det skulle vi ikke, synes de åbenbart. Men det er også lige meget. Vi vinder 2-0 her, fuldt fortjent over Burnley. Altså Burnley havde jo en afslutning i løbet af kampen. Det tror jeg ikke engang, de havde. Jeg tror ikke engang, de var sådan op i vores felt den eneste gang. Så jeg tror også godt, at vi med det her kan konstatere, at vi skal nok have den op på legendarisk næste kamp. Så det vil jeg selvfølgelig gøre fremover. I hvert fald mod de sådan mindre hold. Basically alle hold uden for top 6, tænker jeg i hvert fald, fordi... Ja, sådan der skal det selvfølgelig ikke være, fordi det er bare kedeligt at se på, det er også kedeligt for mig at spille, fordi jeg dominerer bare alle. Der skal selvfølgelig være lidt mere modstand, det skal være spændende, så fremover 100% bliver det på legendarisk mod i hvert fald hold, som for eksempel Burnley. Vi kan lige se her, vi havde jo lånt Danny Drinkwater ud til Burnley. Den er simpelthen afsluttet, hans låneaftaler, hans lejeaftaler, om man vil. Så ja, spørgsmålet er ikke bare, om vi skal have kylet ham af helvede til en ny klub igen. Vi kan se her, vi har faktisk modtaget et bud fra ingen ringere end den tyske klub Hoffenheim, som har budt 8,1 mil på Danny Drinkwater, og ja, altså der er ikke meget at komme efter der. Goodbye og good riddance, som man siger. Okay, jeg simulerer så endnu en dag frem, og så får vi endnu et bud fra Werder Bremen, denne gang på 8,8. Så... Det accepterer vi selvfølgelig også, så håber I måske, at det er den, der går igennem, fordi hey, så får vi det lige 700.000 ekstra. Nå ja, hey, det er der noget. Men mere bliver det altså ikke til i den her episode her af Kongerne Premier League. Vi kan se, vi har altså Newcastle i næste kamp. Igen, endnu en vigtig kamp, det er alle kampe, vi kan se, det er stadigvæk tæt op på toppen her. Der er lige nogen, der er faldet lidt fra, jeg tror Tottenham spillede, hvis kun uafgjort, og Liverpool spillede også kun uafgjort i deres seneste kamp. Så det bliver lidt mere tæt nu, men... Derfor er det stadigvæk ikke så meget at komme efter, udover at vi bare skal vinde alle vores kampe fremover. Så det vil vi selvfølgelig prøve på. Det bliver lidt svært nu, vi skal have den på, vi skal op og have den på verdensklasse. Så ja, det kommer til at blive rigtig, rigtig spændende. Eller undskyld, ikke verdensklasse på legendarisk. Det skal nok blive spændende. Men igen, det kommer vi altså først ind på i næste episode. Fordi som sagt for nu, så bliver det altså ikke til mere i den her episode her. Kongen af Premier League, mine damer og herrer, det er tilbage igen. Let's fucking go. Lad os se, om jeg rent faktisk kan få afsluttet sagen. Det kunne være rimelig nice. Det gad jeg faktisk godt. Så ja, det satser vi på. Nu må vi se, hvad der sker. Men i hvert fald, andet der kan sige en tusind tak, fordi alle som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, sige som jer. Og vi ses.